velkommen tilbage her på Glad. Jeg er Lene. Og jeg er Tobias. Og i dag har vi et spændende potpourri af programmer klar til jer i dag. I kan blandt andet glæde jer til at se et par vikinger. Så har vi også en ny spændende ret med Elisa. Og så skal vi også på jagt med Balios og en tur med Niels ud på Kalø. Og det er faktisk Balios og Klud, vi starter med, på de er, som Lene sagde i hvert fald, hvor de er taget ud på jagt for at skyde efter fasaner. Om de rammer en fasan, ja, det kan I i hvert fald prøve at se, om det lykkes for dem. Sikke en dejlig dag til at gå på jagt. Oui, oui. Men hvis vi ikke får skudt noget, så kan vi stadigvæk være stolte over, at vi stadigvæk kan komme udenfor og få noget frisk luft. Se! En fasan! Den skyder jeg lige. Og hvis jeg rammer den, så kan det være, at jeg bliver medlem af fasandræberne. Monsieur Balios, du burde ikke skyde en fasan, når den er oppe i luften. Chancen for, at du rammer den, er ret lille. Sacrebleu! Jeg tror, du har ramt en heks. Hvordan kan du vide det? På grund af heksehylet. Nå ja. Klud, kan man godt kalde den skud, jeg lige har lavet for en hekseskud? Balios, det er ikke helt det samme. Men lad os bare sige det. Desværre ramte Balios ikke en fasan, han ramte derimod en heks. Apropos heks, nu skal vi til Niels, som er på Kalø, der ligger i Genderbugt. Velkommen til det er ude. I dag er vi taget til Kalø, som er en ø på 17 hektar. Den ligger i mellem Åbenrå og Haderslev i Genderbugt, hvor den er forbundet med en dæmning, så man kan køre over til parkeringspladsen. Her på Kalø lå Bruns skibsbyggeri, som byggede handelsskibe fra 1847 til 1868. Og vi har smeden derovre, som hjælp med smedearbejdet til skibene. Og de sejlede ud og handlede med hele verden. De havde varer med ude fra Danmark, og de havde andre varer med hjem, som de solgte, når de kom tilbage. I dag er skibsbyggeriet lavet om til museum og naturskole. Området er udlagt som vildt reserveret for mange andre fugle, som kommer i foråret og om efteråret. Her på Kalø er der fin natur og en fin gårdrute. Den er
3 kilometer lang, og den tager en time at komme rundt. Og der er dyrliv, som man også kan opleve det der. Naturstyrelsen har indrettet en stenpark, hvor stenene er kommet fra Norge, Sverige og fra Østersøen, og det er isen, det der har bragt dem hertil. Her på Kalø findes et træ med hul i, hvis man og savnet siger, at hvis man kravler igennem det, får man det bedre med sig selv. Men jeg har ikke fundet i en uge. Kalø er bestemt værd at besøge, og man kan få en kop kaffe på øens café, og det vil jeg gøre nu. I ses. Jeg kan i hvert fald helt klart anbefale at besøge Kalø i hvert fald, hvis vejret er godt i hvert fald. Så det er et besøg værd. Hvad med dig, Lene? Har du nogensinde været over på Kalø? Ja, det tror jeg faktisk, jeg har. Og nu skal vi så fra Kalø til Vikingecenteret sammen med Poul og Tobias. Wow, hvor ser vi dog flotte ud, hva'? Det kunne da fandme være sjovt, hvis vi skyder med bord og pigen, Tobias. Yes! Det tror jeg, det vil være rigtig svært at nedlægge et bytte. Fordi det med bord og pigen, det er ikke lige min stærke side. Hvis det blev nødvendigt, så kunne jeg godt slå et dyr ihjel med bue og pil. Det kunne fandme være sjovt, hvis man fik lov til at kæmpe med et svær, Tobias. Jeg er ikke den store slagsbrødre, bror. Det ville være forfærdeligt i hvert fald, hvis man hele tiden skulle i kamp, og man hele tiden kæmpede med livet som indsats. Jeg tror, det er praktisk. Man har svært ved at overleve, hvis man bliver rigtig ramt. Det kunne også fandme være sjovt at få lov til at skære noget træ. Hvad vil du skære, Tobias? Jeg tror, jeg vil prøve at lave sådan en spyd i hvert fald. Men det skal jo heller ikke være nemt det hele. Hvordan vil det være at lave
alle tingene selv? Det vil være en kæmpe udfordring. Hvis man fik det lært at komme efter det, så ville det blive meget nemmere, og måske også meget sjovere i hvert fald. Det kunne fandme være skægt, hvis man kunne lave sin egen penge. Ja, og så den her. Nemlig. Godt. Og så siger vi 1, 2 og 3 op. Altså, hvis man selv kunne lave sin egen lave penge i dag. Det ville være rigtig godt, hvis man kunne det, men det ville samtidig nok muligvis være lidt ulovligt at gøre det. Ja, så ville det blive ellevild, og eventuelt også blive mega rig på det. Men det kunne fandme være sjovt, hvis man kunne købe noget for de her penge. Er det den her kande, du vil købe? Nej, jeg vil købe den der. Du vil hellere have den? Ja. Den dyre. Den kostede mig 3 sølvmønter. Du må godt komme ned på 2. Det lyder til at være en rimelig pris. Det lyder godt. Tak for handlen. Det var meget sjovt at prutte om prisen, fordi det er jeg jo slet ikke vant til. I den dag i dag, der bruger jeg kort eller MobilePay. Det havde man jo ikke i gamle dage i vikingetiden. Og jeg synes faktisk, nogle gange skal man gå tilbage i gamle dage, hvor man kunne bruge dem på pris. Det kunne fandme være sjovt, hvis man kunne få lov til at holde en rigtig stor rovfugl. Jeg synes, det er vigtigt at være den lærer i dag, fordi man får en del ud af det, og man lærer noget nyt, som man gjorde i gamle dage. Og det kan man også bruge den dag i dag. Det har i hvert fald været spændende at få lov til at prøve det. Og derfor kunne det fandme være sjovt at blive sig selv igen. Vi kan vist lige nå at få arbejdet videre på det manus i hvert fald til vores sommerprogram, så vi ikke kommer for meget bagud. Det ville være en god idé, for det er lang tid til fyraften. Ja, men skal vi ikke gå ind til computeren her? Tobias, nu er det, du har prøvet at være vikingcenter. Hvad synes du så var det sjoveste? I hvert fald det mest sjoveste, det var i hvert fald skudt med bur og pil. Som man kunne se, fik jeg i hvert fald ramte jeg i hvert fald skiven i hvert fald. Det så i hvert fald sjovt ud. Det gjorde det i hvert fald også, men det var også sjovt at lave sin egen sølvmønt. Det var da godt. Det er altid noget, ikke slår jeres egen finger af. Ja, netop, og gudskelov for, at det ikke skete i hvert fald. Men efter en sjov omgang viking, skal vi en tur ud i køkkenet til vores glade madelsker Elisa, som har lavet en ny spændende ret. Elisa, skal vi have kreds i suppe? Vi skal have pasta, i bouillon, glaseløg, tricolore, oksekød, olivenolie, fundamental og tomatgrøntsager, peber, hvidløg, bouillon og chili. I har til vand over. Nu skal jeg have pasta i nu her. Kog det pasta. Nu skal jeg have 9 minutter. Sådan cirka. Nu har jeg kogt vand. Nu putter jeg lige her. Og det er nemmere at pille den. Nu har løget har hygget sig. Nu skal jeg hælde vand fra.
Jamen, det er nemmere at pille. Det her. Så nu skal jeg... skal jeg sove. Jeg må huske, at jeg passer jer nu. Jeg er ikke på en... den her. Sigte. Her kommer det. Jeg må passe jer, nu skal jeg afkøles. Nu er det på en skal i tæren. Jeg mener, det giver. Så, nu har jeg skrevet... nu har jeg skrevet pladsen i. Nu skal jeg være ved skrælde guldhår nu. Nu skal jeg skrevet i skiver. Det er næsten nemt, det her. Og nu skal jeg bidrøg. Så nu har jeg lige haft en bidrøg. Jeg skal putte andre i håndtaget her. Så er det lige færdigt til, så skal vi starte rød op. Så. Nu er jeg færdig med det, så skal jeg have olie i. Jeg skal have en spidske olie i. Jeg tror, at det er varm. Nu kan jeg få det resten af vand her. Og jeg kan bruge det hele op. Men køn skal det lige være brun jo. Så kan jeg putte det resten i resten her. Tidligere, det var blevet været stærkt. Så nu har jeg hakket det. Nu har jeg hakket det. Nu skal jeg komme i samme håndfjerne. Nu er jeg kønnet helt brun. Samme håndfjerne. Nu skal jeg få det fløde tomater også, og kontrakt. Fløde tomater kommer i nu. Nu skal jeg kontrakt i det hele af det. Men det er det her. Smuk, du ser her. Så skal jeg have varmt vand over. Nu putter jeg salt og peber i. Nu skal det koge til 1-10 minutter. Det har jeg lån på. Og nu putter jeg i. Det passer i nu. Nu er min suppe færdig. Jeg er klar til frokost. Jeg glæder mig helt vildt at smage på min suppe. Jeg fik i hvert fald lært noget nyt i dag, fordi jeg vidste ikke, der var noget, der hed italiensk suppe i hvert fald. Vi er røde, vi er hvide. Nå, Tobias, du vil egentlig gerne vide, hvorfor det er, du egentlig synger. Jamen, det kan i hvert fald også give en glimrende forklaring på, fordi i hvert fald for vores kollega Brian, han har en kæmpe stor fodboldidol, som var med til at spille slutrunden i 1986, som den melodi er fra. Og skal vi ikke lige se, hvordan det var for ham, da han mødte sin store idol? Hej, jeg er i Sønderlandshallen nu, og skal vi til jul Preben Elkær med at snakke om, at gammel er han spillet fodbold i vores landshold, med at han revne shorts og det hele. Og det bliver spændende. Vi er røde. Vi er hvide, vi står sammen side om side. Tak for, at du har lige tid til at blive ved til jul. Det var så lidt.
Og hvorfor blev I ikke europamesterskab i EM i Frankrig i 84? Hvorfor vi ikke vandt med europamesterskabet i 84? Ja. Fordi vi tabte semifinalen på straffespark. Og jeg sparkede i øvrigt det sidste spark. Meget flot spark, men lidt for højt. Så den røg over mål. Hvorfor blev I ikke verdensmesterskab i VM i Mexico i 86? Verdensmesterskab, jeg synes, der gjorde vi det rigtig godt. Men igen var det jo, Spanien, der snød os. Det var det også til EM jo. Var det ikke Spanien? Jo, det mener jeg, det var. Jo, det var også Spanien. Det var også Spanien, ikke? At blive verdensmester er ikke nemt. Spiller du stadigvæk fodbold endnu? Nej, ikke, jeg spiller ikke fodbold mere nu. Det går ikke. Altså, i min alder, der skal man ligge på sofaen. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo, jo. Og for at lave de sanger dengang, der med vi alle får en i EM i 88, og vi er røde og hvide i VM i 86, og blev du aldrig træt af det, og høre det stadigvæk det samme? Nej, er du rigtig klog? Det er da den bedste sang, der nogensinde er lavet. Vi er røde, vi er hvide, altså det er jo et kæmpe hit. Det er en landeplage. Dodo and the Dodot, hun sang sammen med os. Det var sjovt at lave, og det er jo sådan en sang, der ligesom er fulgt med landsholdet i, altså lige siden vi lavede den for mange, mange år siden. Ja. Og den bliver jo stadig spillet hele tiden, altså når der er landskampe og i radioen. Så jeg tror, det er den er sindssygt populær, den sang. Den fanger meget godt det her med landsholdsfodbold, faktisk. Ja. Og for vores shortsene kort i 80'erne, og fordi det er mere i dag, og fordi de er lange i dag. Ja, det er rigtigt. Det er også, det har du fuldstændig ret i. Ja. De var virkelig korte, altså. Ja. Ja, det har noget med mode at gøre, så dengang ville pigerne gerne se benene, ikke? Ja. I dag er de lige glade, tror jeg. Kan det være derfor? Jeg ved ikke. Men det er rigtigt. Dengang var shortsene, vi kunne næsten ikke få dem på, så små var de. Ja. Og forrevnt du shorts i Frankrig EM i 84? Ja, der var en, der sparkede mig. Der var en, der trådte med sine skrueknopper, trådte mig lige på bagdelen. Og jeg havde ikke opdaget, at mine bukser var gået i stykker. Så jeg spillede resten af kampen med kæmpe hul i bukserne. Og det var faktisk først, da jeg så, der var nogle fotos dagen efter i avisen, fordi jeg brændte det der straffespark, så havde de fotograferet mig bagfra, hvor der var stort hul i bukserne. Det var først der, jeg opdagede, at jeg havde hul i bukserne. Okay. Har du stadigvæk de bukser? Nej, dem har jeg ikke. De blev smidt, jeg tog dem af. Jeg vidste jo ikke, så jeg tog dem bare af og smed dem i vaskebunken. Så, og der har de sikkert fundet mig og sagt, når de er i stykker, så har de nok smidt dem ud, ved at tro. Landsholds hummelstrakter fra VM i 86, det var, de var stribet og så rød i en anden side. Ja. Og for var det modernt i 86, og var det ikke modernt endnu? Jamen, den der den landsholdstrøje, den er lige blevet valgt til verdens fedeste landsholdstrøje. Det er rigtigt. Ja. Den er nummer et. Den var meget speciel. Vi var sådan, dengang vi så den, tænkte vi, kan man have sådan noget på? Men det er sådan helt ikonisk, når folk i hele verden taler om, hvilken landsholdstrøje kunne de bedst lide igennem alle årene, så er den lige blevet valgt til den, de allerhelst ville have. Den var meget speciel dengang, men den er meget, meget populær nu. EM i 92, og for spilte du da ikke med landshold, og var du da kun kommentator? Ja, jeg var kommentator, ja. For TV2. Vi rejste rundt, og mig og Flemming Toft, og kommenterede de danske kampe. Jeg var holdt op på det tidspunkt. Jeg holdt op i 90. Okay. I Vejle. Men jeg holdt op på landshold i 88. Men jeg var med over i Sverige og kommenterede også finalen. Og hvorfor blev vi da europamesterskab det år? Hvorfor vi blev det? Ja. Jamen det var fordi vi, jamen altså,
Vi vandt jo alle kampene. Ej, det gjorde vi så ikke, men vi vandt de vigtigste kampe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal svare på det. Hvorfor vandt vi egentlig der? Altså, det var også en overraskelse, tror jeg, for alle mennesker. Fordi alle spillerne kom jo hjem fra ferie. De vidste slet ikke, de skulle med til EM. Så de havde ikke rigtig trænet. Jeg kan huske Flemming Poulsen, han sagde, at vi har luft. Vi har luft til de der tre indledende kampe. 30 minutter i den første, 30 minutter i den anden og 30 minutter i den tredje. Så det var en overraskelse, at de vandt. Men jeg tror, det var fordi, de kunne spille frit. Ingen forventede noget af dem. Og ja, så gik de til finalen, og så vandt de også den. De har jo så ikke vundet til, de skulle med til EM. De kom jo kun med, fordi det var krig i et land i Jugoslavien, som ja, de skulle rigtigt. Have været med. Ja, det er rigtigt. Og det var derfor, de vidste ikke, at de skulle derover, så derfor fik de det kun at vide, jeg tror, en uge før. Så de kunne egentlig ikke nå at forberede sig rigtigt. De var alle sammen på ferie jo. Ja. Og så måtte de skynde sig at flyve tilbage til Danmark, og så skynde sig at komme i gang med træningen. Beskriv dig selv med et ord. Den er svær jo. Den er svær. Glad? Glad? Ja. Tak for, at du har tid til at blive interviewet. Det var så lidt. Jeg er glad for, at I kom. Ja. Vi er alle for en. De røde og for Danmark. Og jeg har det rigtig fint. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt. Jeg kunne ordentligt få snakket fodbold med Preben Elkær. Det er fordi, jeg har svært med at læse og skrive. Derfor har lav den her med spørgsmål. Ja, selvfølgelig er planen, hvad jeg skal spørge om. Og så er det nemt nok at interviewe Preben Elkær. Og jeg fik hans autograf. Er du en glad mand? Ja, jeg er en rigtig glad mand. Ja, vi er alle for en. Vi er 1, 2, 3, vi er ellemand. Kom og tag, vi er venner. Ja, vi er alle for en. Nå, nu fik Brian jo sin drøm opfyldt. Det gjorde han i hvert fald. Og han blev også mega glad og også meget stolt over det. Det kunne vi se. Ja, og det er i hvert fald kun godt i hvert fald, at det også sker i hvert fald af og til i hvert fald. Men som man sikkert kan fornemme, så er vi ved at løbe tør for tid i hvert fald. Og tiden går jo i hvert fald absolut alt på hurtigt, når man er i så godt selskab. Men frygt ej, for vi vender i hvert fald stærkt tilbage i næste uge, hvor vi har flere programmer klar til jer i hvert fald. Og husk at nyde det gode vejr, og husk at drikke masser af vand, hvis vejret er meget varmt. Og skal vi ikke lige skåle? Jo, det skal vi da. Ja. Ah ja, det er lige før man får lyst til at tage en tur til stranden, eller måske en tur i skoven, når, hvis vejret er skønt til det. Ja, så længe vandet ikke er lunken, som det er i Kåben, så...